Hej, så. Okay. Min skærm virker ikke lige i den her video, og min lyd er også helt fucked. Men vi får det fikset til næste video. Hej, og velkommen til en ny kanal. Ja, første video på vores nye kanal. Igen. Ja. Vi kommer ikke lige til at ligge sidste kanal. Nej. Fordi der var nogle technical problems, hvis man kan sige det sådan. Ja, så vi kan lige forklare, hvem vi er. Ja, jeg hedder Silas, det står så også på bio, men ja. Og Jeg hedder Felix. ja, godt, okay. Ja, jeg tænker bare i dag, der spiller vi bare Fortnite, fordi at der var det gamle, hvad hedder det? Ja, chapter 2 er tilbage. Så vi regner med det Jeg har været et par dage hype. nu. Ja, vi regner med det ret hype lige nu, så Hej. ja. Men ja, så vi går bare. Det cutter vi lige hen til nu. Okay, Ja, som I kan se, så er vi nu kommet ind i et game. Hvor lander vi? Jeg tænker, vi lander Mount Spaghetti. Nå, okay. Ja, okay, det er det. Der er ikke Mount Spaghetti. Spaghetti Colorado. Ja. Men Jeg synes, sæsonen nok er god, men altså, jeg synes, det er lidt noget, det er lavet kollaps, i stedet for bare at lave stederne. ja, det vil hellere bare have normalt The Agency end fucking. Ja. Og det er normale Colorado, i stedet for, at det skal være M&M, der altså. Men hvis I vil se noget andet end Fortnite, for eksempel altså Minecraft eller alt sådan noget andet. Det skal vi nok komme til at vise. Ja, det kommer vi nok til at gøre lige meget hvad, men hvis der er noget specielt, I gerne vil se, så kan I eller altid. andet spil, så skal vi nok prøve at se, om vi kan købe det, hvis det koster penge. Ja, eller ja. Vi kan ikke love noget, men vi skal nok prøve. Så bare skriv, hvis der er noget, I gerne vil se, noget specielt. Eller noget i, for eksempel en challenge inde i Fortnite, eller noget i virkeligheden. Jeg er allerede fucking død. Er du? Ej, jeg skal bruge. Nej, jeg kan ikke scanne. Kan man ikke bare sådan. Jo, hvorfor fanden skal man. Nej, hvad? Hvad fuck, altså? Jeg har lidt. Nej, hvad? Jeg kan ikke fucking. Oh my god. Han er ramt hårdt, dog. Jeg har ikke engang en gun. Der. Ja, jeg er done. Ja, okay. Det er nok ikke lige første skridt, men. Nej, chill. Jeg er ikke done alligevel. Hvis du dør her, så cutter vi bare ind. Ja tak, der er sådan en her. Nå, men nu kom ind. Jeg kan ikke komme ind sådan der. Hvordan ved han ikke, hvor du er? Vi er legit bare rundt om. Går bare lige sådan her. Ja tak. Okay. Jamen, har du den der fucking fra God of War, Peter? Ja, den er fucking fed. What the flip? Er du lige klar? Nå, men ja. Nej, fuck. Nej. Ja, jeg skal lige det her. Nok kom ned og hvor er du henne? Måske også et godt tidspunkt at sige, at Phil han er nok lidt meget bedre end mig. Jeg er ikke lige den bedste til Fortnite. Ja. Men, hvad laver du? Hvorfor står du stille? Jeg skulle lige hurtigt ændre mine, hvordan det stod. Hvor de er. Okay, god dansk. Hvor er de reboot card? Kan jeg godt hoppe ned? Hop. Ja, der er vand. Det er ikke vand, det er sten! Bro, jeg troede lige. Der er et toilet, der du også skal komme ud med, så kan du bare komme væk. Det er ikke det, der er væk. Jeg troede, det var. Okay, aggressivt. Jeg troede, det var. Der er toilet. Ja, men jeg skriver det. Toilet. Jeg vil gerne lige hurtigt have nogen. Nej. Tak for det. Det er ikke til at smide en lille attack. Nej, for en grå pom, det gør jeg fandme ikke. Og ud. Hvor der. Du skal finde den her luft. Hvordan kan vi lige forbi den her? Og det er ret langt væk fra det, det er helt derovre. Vent, du er ude på kanten af det. Ude på kanten af det. Bare gå ud. Der kan være, der er en båd, der er tæt på. Men ja, nej, nu går du ind igen. Du skal ikke derind. Hvor skal jeg gå ind? Ud. Den her vej. Godt. Ja, du skal bare ud. Jeg har sgu da aldrig været der. Nej, ikke derinde. Der er en bøf. Men ja. Sådan der. Hvis der er et eller andet bestemt. I gerne vil se. Vi har sådan set allerede filmet nogle gamle videoer, som vi måske lægger. Ja, det kan godt være, at vi lægger nogle af de videoer, vi havde på vores gamle kanal op. Men I skal bare ignorere, hvis der, vi siger sådan noget, hvis der mangler en til. Fordi, ja. Hvis der mangler en til, hvor? En til person, hvis vi siger sådan noget. Ja, tak. Må vi. Nå ja, jamen det er fordi, okay, vi kan lige så godt forklare, at i vores anden kanal, der havde vi den med. Der havde vi tre. Ja, der var tre personer, der havde den. Men det gik ikke så godt. Ja. Jeg kan se en person. Ja, så. Det var ikke lige så det bedste. Hvis vi siger et eller andet med det,
Ja, Hvis også vi hvis I siger ser et eller nogle andet af med det i vores... den Ja, video. hvis der er nogle videoer, vi lægger op, og vi siger noget med, at der er en person, der ikke er, så ikke tager jeg det. Ja. Var der ikke lige en Eller eller hvis I siger hej, eller hvis I siger hej, jo der er der. Eller hvis I siger hej, velkommen til kanalen igen. Sæt dernede, mand. Fuck, hvor jeg nice. crazy. Jeg har snipet ham lige. Ja, okay. På en måde synes jeg, det er ret godt, der er sniper tilbage, men hold kæft, folk de er også bare gode til at abuse Ja. totalt meget, mand. Ja, jeg bliver Ej, snipet 24/7. ja, man kan seriøst bare af ikke- en fight. Man kan seriøst bare ikke stå, et sted uden der er en sådan her. Ej, Henning, nej, hvad? Det er på grund af, Hva? kig på det skin, han har på. Hvorfor tror du så, jeg kommer til at sige det der navn? Løs Hamilton. Nej, Hvad er Det det der- så for en skin? anime skin. Nå. Det troede lige, det var ham. Nej, hallo! Hvad, det var det? Nej, det var sgu ikke. Fuck dig. Du Jeg tog en tænker ikke, kill. han sidder og du. Nej, okay. Ja. Nu skal vi Vi lade ses. fable om alt sådan noget, de ikke fatter. Skal vi ikke lige tjekke det her ud heroppe? Jo, men det er alt for dirty til mig. Aha. Det hedder Dirty Dogs. Nå, det havde jeg ikke engang. Jeg var bare sådan, hvad fanden mener du? Ja. Chill. Men ja, det bliver, vi ser lige... hvor heldig. Vi ser lige, hvornår vi sådan kan lægge op og sådan noget. Det bliver nok ikke sådan... Jeg tror ikke, vi kommer til at have sådan en dag, hvor vi siger, der kommer noget der, og der kommer noget der. Det bliver mere sådan tilfældigt, fordi at nogle dage skal vi måske meget, så vi ikke kan få filmet, andre dage skal vi ikke sådan rigtig noget. Og sådan, nogle dage, der kan vi bare ikke. Så Ja, det bliver lidt frem og tilbage. nu begynder vi også at skrive sådan... Vi prøver i hvert fald at få oplagt. Ja, vi prøver at hvert få fald en filmet gang om og ugen. oplagt så meget. I hvert fald. Ja, jeg tænker i hvert fald, der hvert kommer en fald. gang om ugen. Ja. Det Hver gang. kan I I hvert nok. fald en. Og Det nok tænker her i jeg. starten, så Men- tror jeg, vi fokuserer sådan meget på at lægge ret meget op. Ja. Sådan så, at vi forhåbentlig kan få en god start på den her kanal. Havde vi på den ene. Ja, på vores sidste kanal, den havde vi sådan set en ret god start. Hvis I kender, skal med. Festdagen, han havde legit kommenteret på vores video. Rigtig meget raid. Ja, Ej, jeg sidder legit fast. Hvorfor? tager vi den her. Ej, hvad er det her? Nu ødelæg den. Men ja, vi tager nok bare et game i den her video. Og så kommer der måske de næste videoer regner vi nok også bare med, at det bliver måske det samme. Indtil vi lige... Det er spiller på noget. Ja, Ja. I kan nok også regne med, at der kommer noget Minecraft eller måske noget Raft, hvis der er nogen, der vil se det. Det har vi i hvert fald spillet før. Det er også ret sjovt. Yep. Og der er nogen her. Og ja, kom. Jeg Okay, pusher der er bare. kun... Okay, halvdelen er cirka derude. Det er sådan set fint nok. Og det Jeg kan tror, også det ikke være... er så gode players. Nej, det er det heller ikke. Du carry mig sådan set lige nu. Du har 2 kills, jeg har kun 1. Og det ene sjæl er legit for dig. Men hvad fuck? Hvad fuck? Der er en boss! Hvad fuck? Nej! De er ikke så gode, men fuck, jeg blev bokset. De er ikke så gode, men det Dem bliver kan vi alligevel nemt tage boss. efter. What the fuck? Jeg kom til at klikke ind på mine settings 2 gange. Ja, nice. Lækkert. Skynd dig at tage lidt af deres loot og så bare væk. Shit, de havde godt loot. Vi går og ødelægger helikopteren lidt. Hvad fuck er det der? Der er en bil der. Er vi klar til at se noget magi? Up, up and away! What the fuck? Nej, de skyder efter dig. Men ja, der kommer nok video ud. Måske regner vi ikke med at få en video i morgen også. Eller er det i overmorgen cirka? Nu må lige se på det. Ja, det bliver nok i morgen. Vi skal jo stadigvæk... Ja. Vi skal stadigvæk kunne nå at filme den. Ja, det er det. Sætte den sammen, og så lægge det ud. Så vi det er, kommer det nok også ud. til at prøve, og når vi filmer sådan en dag, så prøver vi nok bare at filme flere videoer, så måske 2 videoer på en dag, og så bare lægge dem op sådan med mellemrum imellem. Fordi vi nemlig ikke shit. har sådan mega meget tid til at filme.
Nå, hvad skal jeg? Men er det sådan, når man går i 8. Ja. Ja, vi går i 8. Det er måske også ude i 14. What the fuck? Ja. Hey. Ej, hvor farligt. En player. Ej, hvor Ej, hvad var det? Ej, hvorfor den mister så mange skud ved det? Der lægger de lidt loot til dig jo, når du spawner. Men det kan godt være, at jeg måske også kommer til at streame på den her kanal, altså inde på YouTube. Ja. Ja. Det gør vi ikke. Ja. Før har vi streamet på Twitch, men ja. Det ja. Så går vi til nok at streame på YouTube. Også, det kan man nok også se på mit navn. Ja. Nå ja. Det hedder det. Ja, Twitch vil jeg 302. Ja, det. Men det behøver jeg ikke tage af. Nej. Men det kan godt være, at vi kommer til at streame her på. Så vi forhåbentlig kan få lidt flere subscribers og sådan noget, ja. Ej, jeg har... Philip, kan du ikke lige få noget skud? Jeg har ingen skud. Jeg må bare få nogle skud. Det er bare for nogle skud, skal du have? AR. Shotgun. Jeg har 5 skud til shotgun. Jeg skulle måske have fundet et eller andet til det. Der ligger også loot heroppe. Ja, jeg kommer. Fuck. Jeg kender et rigtig godt sted, hvor der er den fucking godt loot. Hvor Kan det ikke komme med? Så jeg skal lige det komme med heroppe først, og så skal jeg lige have loot. Ja, herovre der har pænt fucking godt loot. Herhen. Ja, så går man ned, og så går man skudt af de der, jeg er ikke dum, vel? Fuck. Jeg har jo gjort det før. Der er en, der lå sgu der med sådan en loot hernede. Hey, det vil jeg have. Du kan godt nå igennem det her. Fælde, du bliver ramt. Jeg bliver ramt. Ryk dig! Hvorfor løb du ikke bare over en anden side? Fuck, det er fyldt meget, man! Nu går jeg bare igennem den her. Nej, jeg vil lige have trappet dig dernede. Jeg vil lige have trappet dig dernede. Jeg kunne måske godt bruge noget healing og have mere. Der ligger en lille pump inde i busken. Ej, der bliver sgu da også loot herovre. Det var fandme ikke meget. Den vil jeg gerne have. Nej, lad være. Nej, lad være. Du skal ikke komme Du skal ikke komme. Jeg har et eller andet i nakken. Fuck, har du i nakken? Men det kommer også til at... jeg kommer nok også til at lave en real life video og sådan... Ja. Det kan være, der kommer nogen op fra vores gamle kanal. Nej, det er videoer, vi snakker om. Der har vi 2 videoer. Der vil du helst. Ja, det kan jeg lige så godt bare afslutte. Det vil du helst. Jeg føler i hvert fald, at de blev fint nok. Ja. Der kommer vi til at gøre noget. Og det er sådan noget af det der, vi nemt kan sådan lave igen, hvor der kommer sådan set ret trælse ting, man skal gøre. Så hvis I bare vil se det, så bare endelig skriv i kommentaren. Når de er oppe. Vi skal dog have fundet den. Og I følger jeg selv nogen her. Nej. I skal sådan lidt skrive det på den her, for I kan nok ikke få lov til at skrive det på den anden. Ja, det er noget med, at når vi viser vores ansigt åbenbart, så... Vi er åbenbart for unge til YouTube. Ja, men det forstår jeg ikke helt, hvordan det... Og der får nogen af sætbejler. Jamen, det sagde? Jeg tror, du sagde sluttet sætbejler. Dårlig! Jeg skal jo det ind. Please, ikke snipet! Damn, jeg finder ikke gå. Er der nogen, der sniper efter os? Det ved jeg ikke. Og den vil jeg gerne have. Det var sådan at sige, please ikke blive snipet. Men det var fordi jeg stod stille. Er der nogen, der har lært en trap? Nej, det er der ikke. Det er der ikke, det kunne du se før.
Der er også meget glitch der, men ja. Og jeg begynder bare at flyve indad. Vi skal ind i zonen. Flyve? Hvordan flyver du? Der er en rift. Hvorhenne? Nede ved vandfaldet dernede af. Den her sideagtig. Nej, den når 100 p og går ud, gør det ikke? Nej, den er jo endelig. Ja, der. Nej, hvad? Hvor er det? Nej! Godt det. Jeg kan ikke finde det, Fille. Jeg tror ikke, der er et. Bare der, hvor jeg fucking bare ved. Omkring der. Altså, jeg bare jeg tror du ikke bare, det løber ud, efter du har taget det? Det er pænt sikker på. Nej, jeg har prøvet den flere gange. Jeg kunne fandme ikke finde noget. Den er helt... der er nogen på mig. Ja, jeg kommer. Fuck! Fuck! Au! Del! De har minigun, eller hvad? Ja. Hvordan vidste du det? Ja, det kunne jeg høre. Du bare høre. Hvordan kan du høre det? Ja, fordi jeg er lige ved siden af dig, næsten. Hvor er de? De er nede ved bæltet. Det er jo ikke en person, det der. Ham der jeg skød. Nej, der er en person. Han er jo ikke en person, det har du ret i, men der er så ikke en. Ej, okay, Phil, han har også minigun. De har begge to minigun. Hvad? Eminem, bror, dræb mig! Hallo! Eminem! Don't do it. Phil, han har det der lizard skin, som vi overvejer at købe i den der pack. Ja, det ved jeg godt. Fuck Eminem. Nå, der er flere. Ja, det er. Mega har sådan nok også stil. Cook for os. Lad os lige vinde det første game. Så vores serie kan se, hvor crazy vi er. Hvor fucking er ham her? Nej, nu kommer der flere. Og hvis de bare prøver at dræbe de andre, så bare jump ind. Jeg har kastanjer. Altså de der slikkastanjer fra Maura. Nice. Hvorfor? Det var Eminem. Ja, banger. Ja, det var ham, der dræbte mig åbenbart. Vel, der er sniper. Dræbte du ham? Okay. Ja. Fuck, de har støvsuget alt dit loot, mand. Der er ikke engang noget af det tilbage. Kan du ikke tage hans minigun? Dropper han den ikke? Nej, han dropper den ikke. Nå. Nice. Nice. Du kunne godt tage måske en medkit. Ja, det kommer. Tag medkit. Ej, du kukker. Det var det, jeg mente med, at Phil er bedre end mig. Hvis det var mig, der var tilbage, ikke, så havde det der aldrig sket. Den spiller også, når man tager den op. Det er sådan ret fedt. Så det er copyrightet, fordi der er copyright striket nu. Ja. Jeg tænker lige, at dem kommer ind på vores video lige og finder ud af, at vi spiller det, og så suger han også for 600.000 millioner kroner. Og så bliver begge vores familier sat i gæld. Og så skal vi have dødsstraf, fordi vi ikke kan betale vores gæld. Nå, hele du altså, og vi er nødt til at blive flyttet til USA, fordi der er ikke dødskrav i Danmark. Ja, og fordi det er også mod et andet hold. Men jeg har intet loot, jo.
Where you go, I go. Nej, Fælde. Hvad? Ikke noget. Vores seere, de kan ikke lide. Okay, nu skal jeg heller ikke. Jeg kan de godt lide, når Eminem rapper Brandon. For det ved du kender allerede vores følgere, kan jeg høre. Ja. Vi sidder begge to med fucking sniper deroppe. Jeg kan legit bare se 2 fucking sniper ting deroppe på bjerget. Fordi jeg har lortet loot. Så der ikke skulle gråt loot herinde. Godt eller gråt? Gråt. Og nok det en. Jeg blev da også nok. Sil. Jeg nok en, men jeg blev også nok. Jeg skal måske også lige have fået shield. Om de kommer 100 ned nu. Nej, okay, det er lige meget. Hvad fuck? Den hele som vil lægge hans mate ham der. Og han får nok deres bot til at gøre det. Bare sutter virkelig, at de får lov til at sidde op på et fucking bjerg. Nej, hvordan missede jeg? Fordi jeg har et perfect spot. Ikke nok. Nice! Jeg havde det perfekte spot til at sidde og snipe den. Vi får nok bare deres AI til at få en heal ham, men... Så vi hiver healing ud af dem, det er godt nok. De falder. Ja, jeg ved det. Jeg ved godt, de falder. Jeg brugte ligesom en minigun til at få dem til at falde. De falder på mig. De falder for dig. Om det er en 21-2 Det kan godt være i næste weekend. Der kommer der mange videoer op, måske, fordi vi regner ikke med, at vi skal være sammen. Næste weekend. Vi filmer videoer næste weekend. Vi kommer ikke ud næste weekend alle sammen. Peek nu! Din fucking... Der står fucking rap guard om. En fucking rap guard. Eller jeg er ikke. Eminem er en rap guard. Jeg føler, du det skal ikke forstå, som om det er mig. Og der. Hvordan blev jeg ikke ramt der? Han er der. Ja, jeg ved det. De rammer mig nemlig. Hjælp, til. Jeg kommer. Der, hvordan blev jeg ikke ramt af det der? Ja. Rammer mig. Ja, jeg er her. Men ja, de her hiker. De skal ind i os. Jamen, de skal ind i os nu. De skal ned mod os nu. Ind i os? Der, jeg vidste ikke, det var sådan noget her, vi lavede. Hvad mener du med det der? Fanden. De dropper ned. En blev knocket til fall damage! Men Fælde, du har næsten ikke noget liv. Men en af dem er knocket. Ja, jeg ser ham. Jeg ser den anden. Han er her. Han er 7. Men han har hvid liv. Det er stormet, det. Han er der. Jeg tror måske, vi vinder. Ja, tak! Ja, Fælde! Ja, så må vi høre op på fucking... Kom nu. Hvordan fanden vandt vi det? Det er Fælde, der lige kom i clutch der. Nå, men ja. Tak alle sammen for at se den her video. Hvis I godt kunne lide videoen og synes det var sjovt, så like, comment subscribe og kommenter. Ja, så vi ses. Hej, vi ses.